I vinteren 89-90 var jeg lige blevet færdig med skipperskolen i Skagen. Og Jes, som på daværende tidspunkt arbejdede for Støvlebæk, var direktør for NAP, hed det vist, North Atlantic Bones. Han sagde til mig, at jeg kunne komme med på Polartravl, som var NAPs gamle Danoktravl. Og det var jo enormt spændende, fordi det var da en meget stor del af drømmen, da jeg besluttede mig for at tage første grad, at skulle til Grønland og fiske rejer. Det blev så ikke Grønland, men Svalbard i stedet for. Og der var jeg med to ture. Først var jeg med en tur før jul, hvor Valde Jensen var skipper, og der var nogle færinger med, som overvejede at købe båden. Og så kom vi så hjem til jul i 89, og efterfølgende blev det så besluttet, at ja, Tom og John Manoir og Jes og Paul Krog, tror jeg også, var med, og en hel masse gik sammen om, og ja, jeg ved ikke, de købte den vel, eller overtog den, hvad fanden man kan sige, fra NAP, fordi at de havde jo fået den der nye Danoktravl på et tidspunkt. Og så skulle vi jo til Svalbard og fisk, og ja, på nummer to ture blev der optaget en film, og det er sådan set den, vi har begyndt at se i dag. Og jeg har gået i flere år og efterlyst den, fordi vi fik den jo alle sammen i VHS-kopi der, da vi havde været afsted. Men min kopi, den er blevet væk for mange, mange år siden, og i dag, der har jeg ikke engang VHS-maskine mere. Den står i hvert fald et eller andet sted godt gemt, hvis det er. Men så havde jeg efterlyst den af flere forskellige, og så skrev Jes til mig, at han havde da en kopi, og den sendte han så til mig. Og jeg har klippet noget i den, der var en time og et kvarter lang, og nu er den 34 minutter og 24 sekunder i stedet for. Og man kan sige, at den er stadigvæk lang, hvis ikke man er specielt interesseret. Så må I jo spole og slukke for det, det er sådan her. Lige nu her kan jeg jo se, at I er ved at hive travlen, og ja, jeg kan jo lige så godt komme i gang med det med det samme. Det var fandeme noget dårligt fiskeri, det der sjov der. Og min lyst til at skulle være rejefisker med spørgsmål. Den blev hurtigt mættet. Vi var afsted 76 døgn, den tur og filmen, den er fra, for at fange. Altså, vi var afsted for at fylde båden. Og i kraft af, at vi kun kunne have, jeg tror det var 245 ton, så kan I selv regne ud, at det var altså ikke lige alverdens fiskeri. Og der er lige et kort blik af spilmanden. Og grund til, at jeg nævner det, det er fordi, at det var min job på skibet. Og det ser ud til at være fint vejr, sollys og sådan noget, men det kan godt være, det er, fordi det er 30 år siden, men jeg husker det som om, at det var cooling hver dag, og hisse hamrende koldt og snevejr, og det var altså mange dage, hvor det var så minus 20-30 grader, og cooling og sne, så det er ikke kun bare sådan skrøne, men sådan er det jo, når man fisker op på, ja, da vi var længst nord, hvor vi var helt op og være under 1000 sømil fra Nordpol. Jeg besluttede mig for, at jeg kunne lige så godt snakke lidt her under filmen, fordi jeg tænkte, det var lidt mere sjovt end bare at sidde og kigge på det. Nu er de jo mere tømme travlet der. Som I nok kan se, så er der jo fisk, og det er jo 30 år siden, så dengang var der jo ikke noget, der var næsten travlt, så der var ikke meget bifangst af fisk, men der var der altid net, og ja,
meget mere end det, de har i dag, tror jeg. Polartavl var jo en gammel svend. Jeg kan ikke huske, hvad jeg mener. Det var sådan noget med 1956 eller sådan noget, det var bygget. Og det betød jo, at det var selvfølgelig kun med ét travl, jeg tror. Men egentlig ikke. Der var nogen, der var begyndt at fiske med to travl overhovedet dengang. Yes, så er vi ned og kigge i fabrikken, og må du hellere holde op med at sige noget, mens der var det der kloge snak lige før. Vi lavede langt flest kogte rejer, som blev frosset i 5 kilos kasser. En svøbsfrosten, hvad hedder det? Så lavede vi en lille smule, når vi japanrejer kaldte det. Jeg tror sgu ikke rigtigt, det var nogen succes, så endelig var der sækkerejer, som vi kaldte dem, altså industrirejer. Det er sorteringsmaskinen, der står og kører her. Og en, der er i gang med de der japaner filuser. Det er sjovt med det der musik, der kører i baggrunden. Jeg så filmen nu her, det var bare fuldstændig som at være tilbage i tiden med det der Roxette, der spillede så højt. Det var fuldstændig forvrængende. Så jeg tror, vi havde 2 eller 3 bånd, som vi kunne blive enige om at høre til. Så når man har været på arve i 76 døgn, så husker man det sgu resten af livet. Og den her tur, det var første tur, John Van Oren, han var skipper på den, så Paul Krog, han var med. Og her har vi så rendezvous med en hel masse norske skibe, hvor der var en, der skulle til land, og så skulle der Paul Krog, han havde været med ombord for at vise skibet, så Paul og så en maskinmand. Kommer. Det er dem, der sejler væk der, tror jeg. Så ja, så de skulle jo til Norge. Og det, der så var lidt sjovt, det var jo, at vi havde været sammen med en hel masse norske både. Og det lød til, at de havde fanget 1,5 ton til trække. Det var uanset, at de fangede 1,5 ton. Så jeg kan huske, at vi stillede på grejer hele tiden. Og fanget 1,5 ton til slæbet. Det er så en ung Rasmus Hall, der står der i blå kædevagt. Og Erik, han var sgu en flink fyr. Han var elektriker ombord. Det var noget gammelt bord.
jeg kan lide. Jeg ved, hvorfor Ernst han ligger på maven. Ja, nej, som jeg sagde, så fangede vi 1,5 ton til slæb, og så da vi var sammen med de der andre både der, så var der en af dem, der sendte et kort over, og så skrev de, at de havde fisket op til 8 tons trække. Så her med manøvreren, han var delen ikke tilfreds med noget som helst. Sådan er det. Som I kan se, så var det koldt. Så han manøvrerer. Det var satme vildt. Og her er vi inde ved Longyearbyen. Vi havde desværre en mand, der kom til skade. Og han gik ned i lasten, mens vi lagde i læ og vandte indsal, og hvad det var, vi gjorde. Og så skulle han ind, og ja, han blev fløjet hjem. Og Svend Hæsner i gang med at bøde gammel Ernst. Det var satme en god mand, ham Svend. Han lærte mig meget om at bøde der på den tur. Der. Det var luksus at have sådan en gammel rev, hvad der virkelig kunne noget, og som ville vise os noget. Vi fik at vide, at det her havde været i slutningen af februar, tror jeg. Vi fik at vide, at hvis vi var kommet til kaj, der var cirka 200 meter ind til kaj, lige uden for flypladsen der, hvor vi sidder fast i isen. Men hvis vi var kommet til kaj, så ville vi have været det første skib, der var kommet til kaj før 1. maj. Der er jo nogle fine billeder af skibet her. Hvor Mads og Ernst, de render rundt og inspicerer sagerne. Leger vi godt, Ernst? Hvad siger du? Leger vi godt? Det er dejligt koldt. Hvad er der, Mads? Ja, nu skal I jo bevæge jer lidt. I kan jo rende lidt rundt. Pas på, den ikke knækker af der lige. Ja, og så kom der sådan en gang med sælfanger med brændstof til at stive i. Gjorde han 2 gange. Men det kan jeg med en meddel, det er fandme ned med træls, når man ikke fanger noget, og bare gerne vil dem. Og hvad har vi så på radioen? På radioen? Der tog jeg lige fusen på dig, hva'? På radar? Selvfølgelig gør jeg det. Og det er Mads, det er ham, der har taget filmen. Ja, den er lidt forvirret, der. Den er lidt forvirret, der. Den er ikke rigtig kørt skarpt, man. Nede i radioen. Der. Sådan skarpt. Ja, det er så. Der er ikke noget at sige. Der er ikke noget at sige. Ja. Jeg sidder og får dit natdyr med ud at sejle. Ja, så er vi lidt rundt på skibet.
kommer vi til vaskemaskiner, tørretumbler og Mads, der tog filmen. Jeg tror, det var første gang, han var afsted. Han fik vasket alle hans tøj ved 90 grader, så det var lyserødt og meget småt. Så er vi i maskinrummet. Jeg mener, den var det 2100 heste, den havde motoren. Og der var vel også akselgenerator på, så det er jo stort set ingenting i forhold til, hvad man snakker om i dag. Altså, når man går i dag, har vi 5-6-8.000 hestekræfter. Det var sådan, det var. Det var en frygtelig lang slæde. Jeg kan huske, at man følte, at man kunne blive ved med at finde rum, som man aldrig havde været i på. Reservedelslager og værksted. Og det er jo klart, at når man fisker i Arktis, så skal man jo stort set kunne lave alt, eller det skal man, fordi hvis ikke det er, så er ja, så er der jo ikke bare lige til havnen for at reparere noget. Og der kommer sgu heller som regel ikke lige en kranbil forbi, hvis det er sådan, at man skal slæves til land. Så jeg kan ikke huske, hvad han hed ham der til venstre. Han var kok første tur. Og det var han heldigvis ikke nummer to tur, fordi han er skyldig, at jeg aldrig spiser hamburg. Den første tur, vi var afsted, der var 49 døgn, og hver anden dag fik jeg enten hamburg eller bayonne skin. Så det spiser jeg aldrig. Og det har de satme været efter mig. Jeg har været efter dem på Carbon mange gange, fordi hamburg. Og det er jo så nede i lasten. Ja. Ja. Og så har vi fået 200 ton i båden. Og der fik vi jo lavkage for hver 50 tons. Og det var stort set det eneste højde på hele turen. Det var, når vi kunne få lavkage. Og det var der, når vi fik for hver 50 tons, og så når vi havde fødselsdag. Vi var 17 mand afsted, og jeg mener, der var 16, der sagde til kokken, de havde fødselsdag på de der 2,5 måneder. Og jeg må have fyldt 20 på den tur der, så jeg havde jo lov til det, men vi skulle have noget lavkage. Så det er vist ikke alle, der lige fyldt år, men lavkage, det skulle jeg have. Og den var god. Se, så tynd og slank jeg var dengang. Og Ernst, der var også tynd og slank. Det var da ikke så meget, du skulle have, Svend. Nej. Det var jo været nogle gange. Det er ikke meget, du bruger med. Jeg har også lyst til det. Ja, det er det. Yes, og så er vi ved at stille skove. John, han var absolut ikke tilfreds med vores fiskeri. Han kom fra Jens og Mølgaard, hvad var det, han hed? Synes jo tydeligvis, at vi var dårlige fiskene hjemme. Der modellen stillede noget på det hele, og det var meget lærerigt, når det var første gang, jeg var på travl at se en dygtig mand, som arbejdede med sådan nogle ting.
se, at han går noget langsomt. Det var bare glat. Og viser åbenbart. Der var mulighed for at køre kølevandet op på dækket for at tøve ting op og sådan noget varmt skulevand. Det var ikke nemt, men det var sådan, at vi nu højst sandsynligt lige har været ved at hive, og det måske har. Ja, det er måske. Jeg kan huske den ene gang, der var, vi skulle skifte travl, da det ene travl, det var fuldstændig totalt frosset. For at sætte i travlbanen, det var, ja, som jeg husker det, så var det fandme flere timer, det tog for at få fri. Ja, jeg var ikke helt alene derovre. Det er klart, det på det andet tidspunkt var det jo en udrangeret model, og den var jo absolut ikke god til at sejle is og sådan noget ting. Det fungerede jo. Og man værdsatte virkelig sollys, når man har været oppe nord for Svalbard i februar og marts måned, fordi det er bare sort. Og sådan som i dag, så er det jo næsten uforståeligt, det kunne lade sig gøre, men var afsted så lang tid uden internet og tv og hvad ved jeg. Jeg havde en aftale, at jeg ringede hjem hver anden søndag kl. 14, og det var første tur, hvor det kunne sætte lidt satellitten, og anden tur, hvor det mest på over, ja, Svalbard Radio, hvad det hed, men når vi ringede over satelliten, så kostede det 64 kroner i minuttet. Det var ikke bare sådan, at du lige trykkede et nummer. Jeg kan huske, det var altid Walter, der trykkede et nummer ind for os og sådan. Og så blev der ellers skrevet ned på minutter og sekunder, hvor lang tid man havde snakket, og så blev det trukket. Så det var en dyr fornøjelse. Det var en lang kasse, og når vi hæver i sådan noget vejr, som på filmen nu her, der husker bare lige så tydeligt, hvordan det var sådan, ligesom om, at midtskibs, den sådan, ja, begge ender, de bevægede sig modsat af hinanden, hvis man kan sige det sådan. Og der var også rigtig mange tværgående splejsninger over på dækket, der var simpelthen knækket på den, fordi at den bevægede sig sådan. Så specielt den ene af de to gange, vi sejlede sydpå, og det lige pludselig blev plusgrader efter at have været frost i lang tid, der fik de sgu oversvømmet til dem, der boede i de værste var. Det var bare sådan, det var, om det har været kondens, eller det har været dæksvand, der har det. Og vi tjente absolut ingen penge, men altså, jeg vil sige sådan, at det,
Så absolut ikke en oplevelse, jeg ville have været foruden. Det var kæmpe stort. Det er klart sådan noget 30 år gammel film af dårlig kvalitet, og de har sikkert været kopieret over flere gange på forskellige VHS-bånd osv. osv. Men jeg synes egentlig, at min tanke sådan er, at han har været rigtig dygtig til at filme i forhold til, hvor uvant man var med sådan noget dengang. Det er jo ikke ligesom i dag, hvor vi alle sammen har rundt med en videokamera i lommen. Sådan lidt en sjov måde med aktetrækning, der glider ned der. Jeg ved ikke lige, hvorfor det skulle være sådan. Men ja. Det har der nok været mening med. Som jeg sagde i starten, så stod jeg jo der bag ved styrehuset og kørte med håndtag. Det var fandme en kold chance. Specielt de der gange, hvor vi så skulle magte med grejer, så man måske skulle stå derop en time eller halvanden ekstra i forhold til, hvis vi bare skulle hive og finde ud af. Og det var bare sådan, man kunne simpelthen ikke få så meget tøj på, at man kunne holde varmen. Så først øjnene, de begyndte at rende i vand. Det var næsten det værste, fordi at så begyndte der at danne små isklumper ude for enden af øjenvipperne, og så vippede man endnu mere med øjnene, og det gjorde ondt, og så rendte det endnu mere vand. Ja, uha. Men det var en del af oplevelsen. Fortsatte jo med polartravl, jeg kan ikke huske, om det var 2 år mere, eller 3 år mere, et eller andet. Det var ikke så mange år. Og jeg mener, der var noget motorskade, og så sådan noget for, og det er noget hovedsyn, eller en eller anden ting, hvor det så blev besluttet, at det jo simpelthen koste for mange penge at sætte det i gang. Altså, jeg tror da i hvert fald, at der var sådan nogenlunde økonomi i det til sidst, men jeg tror da, at det blev et talsprojekt. Så alt i alt, mest af alt, fordi det gav for dårligt de første par ture eller tre, der efterfølgende fik de lov til at tage fisk med ud over bare rejerne. Og det gjorde det vist noget bedre.
Yes. Det er klart, det her det er nok mest sjovt for os, der var involveret i det. Og så, men nu er den der i hvert fald i spil igen, videoen. Lidt kortere udgave. Jeg er ikke helt klar over, om det her det var aller sidste slag eller noget, men det er i hvert fald et af de sidste slag. Det er jo vi sejlede jo til og fra Hanstholm, de ture, der ture jeg var med, så det er klart, det gik jo. Jeg kan huske, at det var 5-7 løgn, så nu er det jo frygteligt langt, så det er kommet frem og tilbage. Sikke lasten fuld. Den filmer en masse træsko. Hvor snart er jeg griven? Kan man se hullet nu? Det er der engang, hva'? Yes, glædens øjeblik. Jeg håber, I har nydt filmen.